Det var skrækkeligt at gå til. Den manglende julestemning var, at vi nisser som længe. Normalt vågner vi den 1. december klar til at tage fat på julen med pynt, musik og masser af stemning. Jeg, som dengang kun var en lille nisse på 104 år, var den første, der vågnede. Har du fået det noget? Nej, har du? Hvad er klokken? Lille rumlebarn, hvorfor råber det sådan? Mor, vækker stå på jule, og det er gået stå og se selv. Hvad sker der? Du lille pørnede, vi har ikke bare sovet lidt for længe. Hvad mener du, lille næstfar? Det er den 22. december, det vil sige en dag til juleaften. Den søde julegård, det er jo forfærdeligt. Hvordan er man sammen? Hvordan? Det er allerede juleaften. Nej, stop, stå stille alle sammen. Det har vi ikke tid til. Det har vi ikke tid til. Stop, så sagde jeg. Hør nu her, søde venner, for den her måde får vi aldrig lavet noget. Nissebedstemor har ret. Hastværk af Lasbjerg går nisserne ikke. Nej, jeg har ret. Måske skulle vi det ikke i en slagplan. Hvad er en slagplan? Det er en plan med slag i. Det lyder ikke særlig rart. Den tror jeg, at jeg springer over. Ellers tak. Nej, det Puk mener er, at vi har brug for en plan, så alle ved, hvad de skal lave og hvornår de skal gøre det. Ja, det var lige det, jeg mente. Nå, okay, så er jeg med. Godt, er der nogen, der har en nissegod plan? Jo, jeg mener, det har jeg. Vi skal have ravet risengrød. Jeg mener, vi skal have lavet risengrød. Og vi skal have bagt kaniljebrænse. Jeg mener vaniljegrænse. Hvad mener du med det? Ja, altså hvis du skal lave planen, så bliver vi da aldrig færdige. Du har fuldstændig ret, Lise. Det er røvhud ikke forstand på planer. Så, Silke. Nu er det vist på tide, at vi kommer i gang. Silke, har du selv en plan, eller hvad? Nej, ikke sådan rigtigt. Jamen, det har jeg. Godt, må vi høre. Puk og Visli hjælper nissemor med brødene af klæderne. Nissefar, nissebedstefar og Fempe hænger træ. Nissebedstemor og Nisse laver juleplan. Fjombe og Tiske gør juleren, og Molly og jeg pakker gaver. Hvad skal vi så lave, Sille? Jeg vil også være med. Hvis I tre sammen med Rumle bare prøver at opføre jer ordentligt, så er det vist det vigtigste. Vi som er, så lad os nu komme i gang. Juleaften nærmer sig, venner. Ja, lad os så gå til klar.